skal ikke grine, du skal holde fast. Jeg har ellers, kan jeg love dig for, havde en... Det er lidt en overdrivelse for at sige en nærdødsoplevelse, men alligevel kan man godt lige dramatisere det. Men vi var der i Grækenland, ikke? Ja. Og så var vi ude og sejle i en lille bitte båd, og skal lægge til en lille sådan oppustet plastikponton. Mens vi ligesom skal lægge til den ponton, så opstår der seriøst 4 meter fra os sådan et vejrfænomen, som hedder en lille tyfon, eller sådan altså en skypumpe. Sådan en suge ned fra himlen. Altså 10 meter fra os, som river badedyr, jernparasoller, liggestole, surfboards, paddleboards. Nej, ingen, jeg kunne ikke se nogen børn. Altså, seriøst, jeg overdriver ikke, når jeg siger, at de røg 10-15 meter op i luften. Nej. Og i ring tv sad og grinede fjodet. Nej. Og jeg var helt morstram og siger, du skal ikke grine, du skal holde fast. Og så sad vi bare holdt fast i den der båd, og så kørte den der skypumpe seriøst lige hen over os. Nej. Men vi sad så alle håret var ved at flyve af. Ja, og vi sad og holdt på klipklapper og håndklæder og alt muligt.